dag! Jeg var våken. I dag skal jeg gå til København med mine venner Marcella. Skål, det er min vinkvinde. Hej, hej. Hej, hej. Jeg er så træt. Jeg vågnede klokken 6. Jeg er så træt. Er du ikke træt? Ja, jeg er meget træt. Vil du morgenmad? Ja, hej. Det er meget dejligt. Jeg har ingen mælk, men du kan spise det med ingen mælk. Tak for det. Værsgo. Nu skal vi gå, fordi den flyvel rejser klokken 7:45, så vi skal gå nu. Nu skal vi lade det eventyr begynde. Ja! Ja, ja, ja! Vi går til Starbucks og har en drink. Så går vi til zoologisk have. Vi ser tigre, giraffe, elefanter og mere. Det var sjovt. Klokken 7 var vi tæt og sulten. Because the Joe and the juice der var så godt. Klokken 8 går vi til hotellet og sove. Det var en god dag. Vi vågnede klokken 10 og spiste morgenmad på hotellet. Derefter tog vi togen til Tivoli. Så fik vi en dansk pølse. Gik til Nyhavn og fik aftensmad, lasagne, polkapon. Så gik vi til en klub og dansede hele natten. I dag cykler vi til Kongens Nytorv. Vi så snukkerbygninger og kulturelle liv. Så cykler vi til Strøget og går i H&M og fik smørrebrød til Kråkål. Så cykler vi forbi den lille havfrue, fik aftensmad på hotellet og gå i seng. Vores sidste dag i København var rolig. Vi går til Den Blå Planet. Så går vi til hotellet og pakker sammen vores ting. Vi tog metroen til lufthavnen og fløj hjem. Det var en mega god rejse!